No. No.
Oh, so man. He's pulling me down. Thank you.
Den lille der er helt kom på. Så kommer de store også. Og jeg kan ikke se, hvor de er. Se her. Tag dem her. Godt. Jeg skulle godt lide en lille smule. Tak. Jeg giver. Du har her, store. Her. Sådan skal have den der gode ende her. Ja, hvor er det godt. Det er lækkert det her, hva'? Jamen, der er en. Den her må få det sidste. Åh, oh, den hiver vi lige. Her. Åh, oh, den er det. Kan du spise pille? Jeg gav en lille baby noget, fordi den har ikke fået. Er hesten ikke pille? De er på ferie. Hvad med kaninerne er lige her? Jeg ved ikke, om de er blevet lukket ud, men... Du skal godt give den. Det kan vi jo gå om og kigge efter. Ja. Men skal vi ikke lige finde lidt blæk med? Jo, eller skal vi gøre det bagefter, vi har kigget? Må jeg give noget af det der? Det vil jeg gerne lide. Så skal de små også lige have lidt. Her, store. Her. Giv lige lidt store. Her. Ja. Prøv at se her. Men så bare giv den til dem alle sammen. Så får de alle sammen mad. Eller gør de? Ja. Gør de det? Nej, jo det. Jo, ja, de gør jo. De det. Det var da en god idé, hva'? De står lige bare lidt sådan hurtigere. Ja. Så har den der lige gjort derovre, så nu kan de smøre. Okay, små, kom herovre. Jamen, de store må da også godt få noget. Ja, eller... Thank you.